Fra torvet i Ærøskøbing ved oprøret fra udkanten Viggo Mortensen, Finn Slumstrup og Anne Mette Holstein gerne sende en hilsen med ønsket om en glædelig jul og et rigtig godt nytår. I september 2016 afholdt vi vores anden udkantskonference her på øen med fokus på mulighedernes land. Der blev blandt andet vedtaget en udtalelse om at opfordre politikerne til at starte en udkantsudviklingsfond. Finn Slumstrup, hvad kan du sige i den forbindelse? Ideen til en udkantsudviklingsfond, et skræmt ord, vi valgte med fuldt overlæg, kom, fordi det viser sig igen og igen, at udkanten vrimler med idéer, men mangler kapital. Og man kan sige, at politikerne er allerede i gang. Der laves puljer, som man kan søge ind i, søge midler fra. Men det er sådan noget hovsa fra år til år, og det er relativt små beløb. Det, der er behov for, det er en pulje, der virkelig er der, og som har en størrelse, så den kan bruges til noget. Viggo? Spørgsmålet er jo, altså, om politikerne overhovedet har forstået den enorme udfordring, som landet står overfor. Ja. Det synes jeg er det afgørende, og derfor, altså, som du siger, de der småbeløb, ikke? Jamen, det er jo fint nok, og det er godt, men der bliver investeret alt for meget tid og kræfter på at søge småbeløb. Vi behøver en ordentlig løft. Fuldstændig enig. Der er over de senere år blevet lavet nogle tiltag i forbindelse med kirken på landet. Viggo, det har du beskæftiget dig en del med. Ja, fordi det er vældig interessant, fordi kirken på landet er jo konfronteret med to udfordringer. For det første er der jo den almindelige ændring i det religiøse landskab, og det ændrer sig meget i disse år. Og så tænker man, at det foregår ikke ude på landet. Jo, vel gør det da så. Der foregår jo de samme kulturelle spændinger der, som alle mulige andre steder. Og så har kirken på landet endelig den udfordring, der kommer med affolkningen og omstruktureringen af samfundet, som vi gennemgår i øjeblikket. Og der bliver kirken på landet nødt til at gendefinere sin opgave. Den kan ikke bare sidde i et eller andet elfenbenstårn eller middelalderlig kirke og så sige, nu skal folk komme til os. Nej, man bliver nødt til at gå ud i samfundet, være den fælles skaber, der kan skabe mere sammenhæng, og dermed gøre det mere attraktivt, at folk bliver og flytter til landet. Finn Slumstrup. Jeg er fuldstændig enig. Jeg lærte meget, da jeg skrev en bog for nogle år siden om Kirkens Korshær, hvor man jo er optaget af, at dørtrinet ind til kirken, det er for højt. Så kirken må i stedet for komme ud. De mennesker, der virkelig har behov for at komme i kirke, de kommer der ikke. Og en af de ting, jeg tror virkelig trænger sig på, det er, at danskerne har et billede af, at kirken, det er præsten. Punktum. Og hvis det billede fortsætter, så står kirken, og dermed også danskerne, over for nogle meget store problemer. Det er nødvendigt, at kirken bliver meget bredere. Der er jo mange mennesker engageret bag i kirken, og de må ud sammen med præsten for at være med til at være fælles skaber med Viggos fortræffelige udtryk. Vi har fået en ny regering for små 3 uger siden. Er der lys i sigte med den regering for udkanten? Viggo Mortensen. Altså, der er nogle gode takter, vil jeg sige. Igen kan man have sin tvivl, om man har helt forstået dimensionerne af den opgave, som man er konfronteret med. Vi gennemgår i øjeblikket den største forvandling af det danske land og landskab, som vi har været udsat for siden landboreformerne. Og det kræver virkelig, at man tænker ganske radikalt nyt for at håndtere den udfordring. Kan vi få hjælp der? Det kan siges meget enkelt egentlig. Vi har i de senere år investeret snesevis af milliarder på byudvikling. Men vi kan ikke blive enige om for eksempel 281 millioner til at indføre landevejsprincippet til øerne. Politikerne har ikke fattet, i hvor høj grad der er tale om kapitaltilførsel for at få rettet op på den kolossale skævvridning, der sker af landet.
opgaven er større, end politikerne er klar over. Ja, men fuldstændig rigtigt. Vi kan tage noget i øjeblikket. Vi kan tage Ærø, ikke? For 20 år siden var der vel 1200 landbrug. Ikke? Ja. I dag er der 9 kvægbønder og 6 svineproducenter. Ikke? Det er enormt. Okay, der er så nogen, der har lidt blandet og små... hvad hedder det? Lidt fedekvæg ved siden af og sådan noget. Men regulære bønder. Og hvad gør man med alle de bygninger, der er blevet til års? Ja. Ikke også? Det er jo et kæmpemæssigt problem. Ja. Nu er vi ved at slutte med den her julehilsen, eller ved at slutte med den her julehilsen, så vil jeg godt lige bede jer hver især. Hvad ser I krystalkuglen? I krystalkuglen ser jeg, at vi, der kæmper for udkanten, og vi er jo ikke alene. Altså oprør fra udkanten har altid sagt, at vi skal være en stemme i korstemme. Men vi bliver nødt til nu at koordinere koret noget bedre. Vi skal søge sammen, vi der kæmper den her kamp, for at gøre røsten så stærk som muligt. Og det indebærer? Ja, det indebærer, at vi søger ind mod hinanden, altså Danmark på vippen, og Landdistrikternes Fællesråd og Landsforeningen, Landsbyer i Danmark osv., så vi koordinerer vores indsats, fordi det er en kæmpe udfordring, vi står overfor. Viggo? Nu kommer jeg jo med den der baggrund i det religiøse landskab, og så jeg er jo tilbøjelig til at sige, vi behøver en vækkelse. Der skal en vækkelse til for at forstå, at der er en materiel krise, men der er også en åndelig krise. Ja. Og de to ting hænger sammen. Der er vel også en faglig krise, når vi ser, hvad der sker med overlæger og så videre. Det hænger sammen. Ja. Det hænger sammen. Og det er den store udfordring at se, hvordan tingene hænger sammen og forsøge at adressere dem bredest muligt. Og det var her fra Torvet i Ærøskøbing. Glædelig jul og et rigtig, rigtig godt nytår.